Lars Friberg, studieprodukt 2, studiegruppe 3, og det er selvfølgelig PL1. Og min opgave er at fortælle lidt om forskning, national forskning i forbindelse med undervisningsdifferentiering. Om indførelse af den nye folkeskolereform i 1993, så var det slut med den niveaudelte skole. Det var en skole, der indebar, at elever blev delt i faglige, sociale og sågar subjektive kriterier. Nu skulle der være slut. Nu skulle der indføres enhedsskole. Og det var en enhedsskole, der indebar, at alle elever blev samlet i en stor heterogen gruppe i klasser. Den her skolereform var i øvrigt allerede søsat i 1986 af den daværende skolemand og undervisningsminister Ole Vig Jensen, som fremsatte et 7-punktsprogram, som øjensynligt har været med til at danne grundlag for den dengang kommende 93-lovgivning. Og som det er med folkeskolereformer, så var der stor politisk bevågenhed. Der var faktisk meget store forventninger til den her 93-lovgivning, som alle regnede med, at nu skulle alle elever blive rigtig, rigtig dygtige. Der er heller ingen tvivl om, at det på det tidspunkt blev helt lidt til den amerikanske forsker Howard Gardner læringsteori omkring de mange intelligenser, og han har øjensynligt også været en medspiller i skolereformen fra 93. Har man sagt enhedsskolen, så siger man også samtidig undervisningsdifferentiering. Og så klart udtrykker professor Jens Rasmussen det i en åben forelæsning i forbindelse med undervisningsdifferentiering. Rasmussen han er faktisk en af de forskere i Danmark, der har lavet allerflest kilometer rapporter og forskning omkring netop undervisningsdifferentiering og målstyring af undervisning osv. Ikke blot på skoleniveau, men også på seminarieniveau. Til glæde for os studerende, som man siger. 10 år efter den her skolereforms vedtagelse, der laver EVA sin første evalueringsrapport, som med desværre ikke tydelighed siger, at ifølge PISA er danske elever ikke blevet dygtigere. Bedre bliver det ikke, da man i en EVA-rapport i 2010 på baggrund af en spørgeskemaundersøgelse konkluderer, at der på trods af, at 74% af de danske lærere, dem der var med i undersøgelsen, siger, at det giver mening og det styrker undervisningen ved at indføre den her undervisningsdifferentiering. Men på trods af alt, så var der 64%, der sagde, at de slet ikke havde de nødvendige redskaber til at lave undervisningsdifferentiering i klasserne. På den baggrund konkluderede og udtalte Jens Rasmussen i øvrigt, at den her reform var i opløsning. Og han gav sådan set skylden til skoleledere og lærere. Men som lektor og forsker i inklusion, Lotte Hedegaard Sørensen udtrykker det, så er danske lærere faktisk rigtig, rigtig dygtige til at omstille sig. Blot de får de rigtige redskaber, og at den forskning, som der bliver lavet, kommer ud over kanten og er i øjenhøjde med dem, den er henvendt mod, nemlig lærerne på de enkelte skoler. Og vi har i studiegruppen snakket lidt om, hvad for noget forskning vi synes, der er rigtig relevant for os. Og det er forskning, som man kan bruge i praksis. Og her er det en af de danske forskere, lektor, der hedder Else Skibstad, som vi hælder lidt til på baggrund af, at hun har forsket i noget, og så har hun gjort det brugbart for os lærere. Hun har blandt andet lavet hjemmesider omkring undervisningsdifferentiering med en masse gode teknikker og
og redskaber, som vi kan bruge ude i praksis. Ligeledes har hun skrevet en bog sammen med en del andre forskere, som hedder Undervisningsdifferentiering. Et princip møder praksis. Det er en fantastisk bog, som er let læselig også, og forståelig, og er lige til at gå i gang med. Videre kan der nævnes UU-modellen, som er et rigtig godt redskab til brug, også i planlægning i praksis. UU-modellen, den er udviklet af en projektgruppe fra National Videnscenter for Inklusion og Eksklusion med Christian Kurat, jeg tror nok han hedder Kurat, i spidsen. Modellen, den er der faktisk et billede af i vores studieprodukt. Vi blev enige om i vores gruppe, at der, hvor det giver mening for os, at der bliver forsket, er, når vi kan bruge det i vores daglige undervisning og få de nødvendige redskaber. Ellers så er den forskning, der bliver lavet, den giver ikke give mening for os. Det var sådan set lidt om emnet.